Hej og velkommen til. I dag der skal vi klare de ugentlige challenges. Det skulle faktisk have været ude i går, men så lavede vi noget andet i Creative der, så det blev ikke noget. Men det er simpelthen de her trickshot challenges, og som man kan se, så er det klaret 100%. Det er en tag, det jeg får gjort nu, da jeg har fået den her style til hende her. Det må jeg lige gøre, når jeg er færdig med at redigere. Så går jeg ind i Team Rumble, og lige gør det der, for ikke til at lade besøge de der ord der i et normalt game. Tager en evighed. Ja. Men inden vi går i gang, både kønne ind i item shoppen, så er jeg så bare dejlig. Og så vil jeg også lige sige, at med de her games her, vi plejer at klare så godt, når vi klarer challenges. Vi gik faktisk fint i dag, og vi havde et virkelig, virkelig, virkelig sjovt game, hvor der sådan skete virkelig meget. Ja, det synes jeg, det var et af de bedste games, jeg har haft længe. Ikke fordi vi nødvendigvis fik sådan mange kills, men der skete bare meget sjovt i samme game. Så ja, I får nogle clips af det her. Kills, mens man har 50 HP eller mindre. Den tænker jeg, den tager vi... Ja, den tager jeg Paralysis på. Ja. For det er sådan en... Bare en, jeg starter det nok. Og så skal vi have æbler ved The Ochart. Jeg ved ikke, om man udtaler det der navn der. Det er den der gård der. Det er sådan lidt ved Frenzy. Hvor du netop sagde, der var æbler. Mm. Og så skal vi have kills i Weeping Woods. Altså, jeg har kun set 2 eller 3 æbler. Ja, vi skal også bare have 3. Altså, hver. Bare lige dig nok, der så nagte med det der Greyface der, eller hvad det hedder. Hvor man er, man ikke kan... Du har 30 HP, ikke kan blive skudt på. Sagde du Greyface? Hvad hedder det? Grace period. Grace period. Ja, det er også en ja, okay. Jeg kan godt høre det. Jeg kan høre en blå kistel. Nå, jeg tror du... Jeg hørte det som om, at du sådan... Altså, face, som i et gråt hoved. Nå, nej. Altså, sådan en fase. Okay, ja, nå, så det er den fair nok. Det kan ja, jeg okay. Godt se nu. Ja. Face. For helvede, jeg fik en pistol i min blå kiste. Nej, hvad? Nej, Nuffy. Hvad nu? 2 blå kister ind i den her lade. What? Lulululu, der var sådan en lille shotgun i den anden. Jeg vil altså forlæmmet til mit. Det respekterer de ikke. Åh jo, det passer lidt med, at jeg kan spise 3 æbler. En, to, sådan der. Jamen, de der æbler herude. Der stripper jeg lige her. Strip, der røg den her trøje. Strip. Der røg ikke mere. Han andre er altså ikke. Han har skaldet den ene. Okay, så skader den shotgun bare ingen. Jeg har det blå skyld, han lå. Men der er ikke nogen af dem, der skjolder. Er din ace? Det er hans. Nej. Han har ramt 50 hvid. Han døde. Nice. Han ramte 2 gange igen. 2 gange 33. Så 66 han ramt. Goddamn, jeg er god til at regne. Big mass. Very nice. Åh, kills ved landmark. Ah, det er helt glemt. Jeg tror bare, det er Weeping Woods. Men landmark tæller også. Okay. Jeg hovedet på en af dem. Nice. Og så er det andet hold, der skyder også. Den anden han er nede. Kom op. Kom her. Kom op, ja. Åh, oh, shit. Det er kun en der er derude. Ja, okay. Ja, jeg fik ham her. Nu er der. Han bygger hive. Ja, det har jeg ikke rigtig masse til. Ja, jeg prøver at komme ned. Okay, der er 2. Der er 2. Okay, så er jeg død. Åh, nej, der. Åh, nej, der er PG! Oh my god. Han er gerne en af æbler. Nå, vi klarede 2. Dagens at The Pipe Man, The Hay Man og The Timber Tent. What? Jeg ved, hvor 2 af dem er. Jeg ved ikke, hvor Timber Tent er hen. Med en small fry, en flopper og en sløvfisk. Timber Tent, det er... Der, tror jeg, det var. Nå. No. Og Hay Man ved vi godt, det er ved Frenzy, og den sidste, den er... Ja, okay, så det er sådan, hvad hedder det? Tibi. Et tæt lavet ja, præcis. Ja, Timber, ja. Det vidste jeg faktisk godt, hvor det var. Jeg vidste, det var omkring. Og så den der Pipe Man, han er vist der, eller sådan noget. Skulle vi bare tage den over ved Sweaty? Altså, det er sådan risky. Der lander nok ikke så mange, som det gør ved Frenzy. Nej, det er rigtigt. Det kan vi godt. Men er det ikke lidt risky? Det kunne godt være, det var det. Du kan nå mig. Han er lige hoppet ned. Jeg kigger, om han kommer. Jo. Nice, hiv. Jeg hiver. Oh.
gang, der sidder over. Han ramte 100, han ved at drikke skjort. En goldtrooper. Den til sidder trickshot nu, for jeg ved egentlig om, ikke? Det ved jeg faktisk ikke. Mener de gør. Nå, så bygger han sig inden, så det er ikke noget skuffer. Oh. Den trip. Ja, det er godt, det er den, der lige noget dodge. Så vi kan fange fisk også? Nå ja. Men altså heal health, gjorde det ikke? Det kan godt være. Så skal du også fange small fries, ja. Og slå fisken. Gem den til, vi har fået med de andre. Small fry først. Nok til 4 damage. Det var det. Ej, jeg for helvede, jeg skal have under 75 for at spise en small fry. Jeg har 76. Okay, jeg fanger lige en flopper. Så er jeg lige falsk skade. Yes. Hvad mangler du? Jeg mangler både med flopper og sløbfisk. Nu må jeg lige vil bare mange. Ja, ja. Det er også en trip. Okay. Så skal jeg lige have noget forhold damage. Så skal vi lige fange en flopper mere. Ja. Men det er din Nufi speciale. Gate. Ja. Er det fire ramper, det må det være nok, ikke? Jo, men rigtig. Skulle egentlig løbe den forkerte vej. Vi skulle ind til Hey Man. Hey Man. Jo, nok der. Game on. Jeg er på sniped. Så jeg spiser lige flopperen. Jeg spiser lige en flopper. Den anden er også ramt 25. Han, den forreste er cracked. Du kan snipe bagfra. What? Det er selvfølgelig uheldigt. Nej, jeg tror det var hans mate, der gjorde det. Nej, der er nogen, der skød vestfra. Den prøver først. Hvordan? Jeg ved det ikke. Men pas på. Okay, jeg byger. Havde du ikke meget HP, havde du? Var det headshot, eller? Det tror jeg, det var. Ja, det tror jeg en også. En busk. Hvordan kan de, har de set dem hele? De har måske set, hvor skuden røg ud fra. Ja, så tog de bare et tilfældigt skud. Men alligevel så ramte headshot. Ja, det er imponerende. Nå, en over øst. Det kunne måske godt være, at vi skulle løbe på den og få noget HP. Nu ser ham der. Okay, så på måske ikke snipe ham. Eller hvad? Det kan godt være, det bare var vind. Det kan godt være, det var det, for han bare på ham. Wow. Han er ikke one-shot. Nej. Jeg kæder det her. Men du har ham. Nej. Ingen af mine skud ramt. Oi. Okay, så eldanser han lige. Jamen, han bliver skudt bagfra. Var han ramt? Nej, han blev lidt misset. Nå. Jeg går også ud fra, det er det bjerg der. Det er en af de tre. Jeg tror, det er den der. Hvis du snyger mig, ikke? Det er uheldigt. Jeg prøver lige at zoome ind. Ligner det ikke? Hvis du får mig til at lande derovre, og så det ikke er derovre, så jeg tror faktisk, det ligner lidt et par ben. Jo, jeg tror faktisk, det er præcis ham, jeg har markeret. Pipe Man har loot. Loot Man! Yes. Okay, den er så ingen stramt. Super. Jamen, jeg ved ikke, om man kan sidde deroppe egentlig. Nej, vi skulle danse for helvede. Nå ja. Ja, det er godt, at jeg lige kom i tanke om det. Far sådan en masse herinde. Jeg håber, jeg har også en guldkiste her. Med en AUG i. Han skal alle ham, det er han nok. Under den lene kode. Jeg dræbte ikke nogen, Nufi. Det var nobody, det der. Åh, jeg blæser hans ven til gengæld. Ja, jeg er måske død her. Har jeg først din ved? Han laver take the elf. Backhead. Eldans. Tak. NP, mate. Ja, mange tak. Jeg skulle sige, at det var så lidt. Ja, godt. Det var ikke det var lidt forkert. Åh nej, træer. Det går, du gør det. Hvid, tror jeg. Nej, han ikke. Nå, jeg så forkert. Han er ramt 31 i hovedet. Hvid. Han hoppede igennem en drop. Han har flere traps. Okay, hvis min shotgun gad er skadet, er der ham 2x30. Han har 1 HP i ham der. Lad os håbe på, at vi finder de der, som du kalder dem, guldkister. Guldkister, ja. Og så får vi en fucking pistol i. Ja, ellers så tror jeg bare, at jeg kommer til at bruge en pistol som enten AR eller SMG. Guldkist. Er der en pistol i? Der var en P90. Ej, det er heller ikke dårligt. Det kan vi godt lide at se. Ja. Og jeg skal huske at danse her nu, jeg lige er. Det var til, at du ikke havde fundet noget skjort. Der løber nogen sydvest. Åh, kan du lige mure mig ind? Der er også nogen. Tvivler. Er du sikker på, at der er en her? Ja, jeg så en anden. Det går, han løber videre, men han var lige her. Det kom du af. Han lige brugt 6 nødt på os mad og et hus, jeg har lulet. Altså, der løb en her, det er jeg 100% sikker på. Men jeg ved ikke, om han bare løb forbi og så løb videre. Hvor fanden er han henne? Jeg løb sådan en hvidt skin. Den er jeg.
Det gjorde der. Kan, Jeg er 100% sikker på, at der er hajer. Hvorfor var det så, du ikke nated med, hva'? For jeg skulle lige have drikket Big Shield. Ja. Yeah. Nokket en. En hvid. Var det ham dernede? Nej. Er den nærmest på første? Oj, når der ikke lige er mig også. Wait. Okay, jeg blev laser hans ven. Blev laser en harpoon, gjorde du ikke? Eller blev det var mig. Ja, fuck, du er en fiskedang, det er ikke det. Awkward turtle. Den er altså ret. Jeg tænker, at en shotgun nærede en fiskestange, men jeg bag dig. Sådan, tog du sådan lidt lydisoleret, tænker jeg. Wow. Toxic behavior. Ja. Hvorfor er det hun bedre end mig og ham, hende der DC'erne? Jeg er god første gang. Oh, oh my god, hallo! Get fucked, lad! Den er på om at danse på. Burde nok lande på pumpen, egentlig. Det er den anden, der gør. Jeg lander herovre på under dans. Jeg har ikke noget våben. Åh, der er to her, der er en med en pistol også. Ah, kønne. Se, det er selvfølgelig rigtig uheldigt. Så skal der være, at man bare løber over i hovedet på dem, fordi så dør du. Du ikke har noget våben. Så går han ud af på... okay. Han fik ikke... okay, jeg var lige ved at miste al respekten for ham. Okay, jeg lander ikke ud på den, ja. Jeg satser virkelig på, at vi ikke dør. Okay, hvor lander du så henne? Jeg lander ind til ruten larten. Okay. Så ruten bin. Til rutebind. Jeg lander lidt højt til den røde lade. Forstod du den, kønne? Fordi det var måske lidt for edgy. Og så hvad er det der? Wow. Okay, hvad er du kommer af min savior herover. Der er sgu en med mig, du. Og han har en SMG! Det er spækker. Det er sådan, at jeg har en fiskestang. Lige ud, så er der et våben. Højre. Det var ikke det våben, jeg så, men ja. Yes. Få Biggie on. Der er ikke flere skud i. No! Og det gør du ikke på hold i. Hvad sker der nu? Hvad er det? Jeg fik et kill med 50 HP og Linda. Mindre. Og Lindre? Lindre og Lindre, ja. 50 HP eller Linda. Det er min mormor. To mand... ja, der er det, jeg lige kommer her og håber på, at jeg finder en pistol, Nufi. Og så jagter jeg dem. Jeg fandt ikke en pistol, du var en famas. Ja, han er begyndt at... bokse mig. Wait a minute, Nufi. Ja. De to, der bokser mig! Ja, Nufi, jeg skal... Gem dig bedst ind! Okay, det gad vi ikke. Ah, nej, jeg vil lige... Gønne, de kommer nu! Jamen, det ved jeg godt. Jeg skal lige have under 50 HP, skal du tænke på. Altså, vi satser lige på, at det her, det er 50 HP. Det er 50 HP præcist. Det er kalkuleret. Kalkulerer. Han derude, han er low. Jamen, han er knocked. Den anden er low, kønne. Det er for Linda, det her. Jeg rammer ingenting. Det er faktisk ret fint, det her. Let's go, champ. Vi did it for Linda. Let's go, champ. Det er faktisk perfekt, det der nu, for jeg havde præcis 50 HP. Du er perfekt, kønne. Jeg er simpelthen perfekt. Mit aim der, det var skrald, men ellers så er jeg ret perfekt. Er der andre herinde? Det tror jeg ikke. Så Big Shield. Wow. Og man kan ikke sige noget til Dips, jo. Det var sådan, der. Jeg ved godt, det er dårlig stil her, men... så godt, jeg fandt Big Shield mere, så er der ingen problemer. Er han alone? Jeg tror, det er en bot, faktisk. Så det er en nem pistolkilde, det her. Har du en pistol? Ja. Vision runner. Ja, det var en bot, 100% det der. Og hans ven kommer der. Ja, det er en bold. Sydney Cinderella Smart. En harpun eller to flubber? Der er to flubber her, hvis jeg har dem. Hvor mange uses er det i harpunen? 6. Jeg kan holde harpunen. Lad os tage den væk. Jeg har fundet 5 flubber. 6 flubber. Jeg skulle nok have taget flubberne med. Nu er der en use i den der. Men der fanger jeg så en skar. Okay. Så tager jeg en skar. Wow! Var det en skar? Nej, hvad? Hvad? Nej, hvad? How? Ja, men vi skal lige forbi her. Og der er et træ. Der røg ud. Der er gået fight, okay. Jamen, jeg føler, jeg kan det hele lige nu, Gunne. Jamen, det kan det godt forstå. Jeg går bare lige væk. Åh, nok en. Ja, der kan vi godt bruge det af dine floppers. Ja.
tænkte sådan lige der så det lidt af, det er løgn det der. Så tænkte jeg bagefter, ej, det er ærgerligt, jeg har fået en arm. Så kiggede jeg igen, så var det bare, what the heck. Nok en derovre. 2x24. Var det ham der, du nok? Sådan en, den anden version af det her skal ind her på, hende der med brillerne. Nyt pistolkælder. Nej, så er egentlig mig her, det er en bot, tror jeg. Du er god, fam. My name is Helga. Hello Helga. Jeg tror, der er en bot. Så stop. Ej, Nufi. Jo, nej. Det er faktisk. Nufi, nej, Nufi. Kom herud, kom. Jeg siger, kom herud. Der er en tilbage. Nå, er det. Du dør. Jeg ved ikke, om jeg når det. Der er en tilbage. Det var ikke presset, det der overhovedet. Nej, overhovedet ikke. Okay, vi skal op og sidde i tårnet. Jeg tror, han er heroppe. Han er heroppe den sidste. Lad os flække det, lad os flække det, lad os flække det. Ned med tårnet. Down. Nu skal man smadre trappen. Jeg skulle lige ramme med pistolen på vej ned. Det er ikke kun ulykkesårene for os. Ej, hvor fedt. Det var et perfekt spil. Ja, det var det. Det bliver ikke meget bedre. What the fuck? Vi landede i Frenzy, du lige ved PX og 2. Jeg misser alle mine skud på ham der ikke fundet en PX. Og du caller en skar. Og lige ved at dø i stormen, for du sidder fast og får den sidste i... Ja, det er tårnet der. Tårnet over alle tårne. What the fuck? Tre named location in a single match. Yes. Og pistol, der mangler en. Jeg tager bare practices på det. Fordi jeg... Loot det hele. Måske bare lige loot ind, så vi tænker, vi har sådan en semi-gear, og så bare tage imod dirty. Jeg fandt en blå kiste. Du er simpelthen the blue kiste finder. Simpelthen. Jeg sagde det rigtigt den her gang. En video, som hedder... Hvad hedder det? Bevis på, at Google altid lytter med, selv i Fortnite. Og så det der klip, hvor jeg siger, at det er en skar i sådan en gang. Du lige op til Zipline, i stedet for bare at tage den helt ned. Ja, det kommer måske til. Det kan jeg også se, Lule, det er lidt dumt. Why are you dumb, huh? Jeg er lidt dumt. Det er selvfølgelig højt lidt. Det her, det er Why are you dumb, dumb? I am so dumb. I'm wish to die. So many dummy dumbs to dumb. Dum dum dum. Can you use a dummy dum dum? I'm so dumb, men jeg klarer min challenge. Yes. Er det en blå kiste med, jeg spotter? Det er det i hvert fald. Mr. Blue Cheese derovre. Ja? Ah, kunne jeg ikke beslutte mig. Det er sjovt. Okay. Spørg om noget, jeg aldrig har spurgt om før. Drop. Giv mig en guldpistol. Ja, det er mærkeligt at spørge om, men det er en sandfærdig historie. Ja. Ingen guldskar. Jeg smider min P90. Er det dumt? Hvad havde du allerede en P90? Jamen, jeg har fundet... Jeg troede, du var sød med mig. Jeg har fundet to blå kister med en P90 i begge to. Okay. Beta var med bandager. Hvad? Det virker som om du fik et shot. Nå, nej. Det var ikke. Jo. Næh. Water boys, water boys, does whatever they do in Van Polo. I have butted some water, but no boys. I stedet for at sige water boys fra nu af, ikke? Så skal vi sige vanddrenge. Vanddrenge, okay. Han har nok ham den ene om i den. Pistol! Første med pistolen. Okay, det tør jeg ikke, det her. Joink! og du mangler stadig en med pistolen. Og jeg tror ikke, de kigger i ryggen på os. Det er noget af tårn, de har fået bygget det. Det er en penis. De er også ved at lave en klump på den. Jeg tror bare, at sniger mig op, om jeg crouser hele vejen hen til dem. Wow! Hvorfor ramte han så meget hårdere end min? Challenge! Ja, det var jo, du ryger i processen, men nu tænker jeg, nu klarer vi lige challengen. Ja. Den er finished. Right. På min skærm, der røg de lige mod. Hvor fanden får jeg ikke nogen hans væk?
Oh shit. 15 på mit kort, men jeg tror ikke, den er inde i pladsen. Nej, jeg tror jeg ikke. Nej, du har ikke noget derovre. Det skal jeg tænke. Det er lige meget ikke spillet på mit kort i hvert fald. Så laver du alligevel inden der er din klokken. Man fik shield. Åh, du er et akavet sted lige nu, Dyk. Ja. Det er en 1v1, kønne. Nå, for fanden. Hvordan fanden er det blevet til det? Ingen grund til at være muldvarp mere. Lukker han der hele tiden af. Han er rigtig god shotgun. Han er bare rolig. Derfor tager man taggen. Fordi han mistede et skud, hvad skete der så? Så nu, nu laver jeg lige i din spirit, fordi jeg kom til at offre dig for challengen. Hvordan fanden var det en egentlig på? Det forstår jeg ikke. Det er godt, du sagde det, ellers ja. Det er jeg slet ikke set. Ellers har du været Turtle Master 3. Jup. Wait. Ready up, item shop og return to lobby. Det er nyt. Jeg synes også, at der var flere muligheder på tidspunktet. Så man kan simpelthen lige gå ind i item shoppen der. Hvis nu, ej, jeg skal lige ind og bruge kode kønne her ind i item shoppen nu, for så kan man lige trykke der. Det er jo smart. Wow. Så er det lige sell out, men det er jo faktisk ret smart. Jamen, jeg er i chok. Ja, det er jeg i chok over. Jeg har set så mange lag mere, men jeg er ikke landet på nogen af dem endnu. Det er godt, du er på afvænding. En gang så var det, vi skal lande op i Craggy, og så ser du en lag med ned. Jeg hopper her. Det var faktisk også lige præcis din stemme, lige ramte der. Ja, det er du ikke. Det er jo ikke langt fra. Men nu er vi alene her, tror jeg. Så jeg lander på lagmanden. Kønne, du er på afvænding. Ja, men jeg snyder lidt på min afvænding. Åh, det føles godt. Det der var flyver ind. Ui, det kilder alle rigtige steder, det her. Ui. Nå, hvor er det hiding spot? Det var der jo egentlig en del af. En Heidi spot? Heidi? Først Linda, og nu Heidi. Jeg vidste. Er der lavet hul op igennem taget så, eller hvad? Ja, jeg er i gang med at lave en bane til dig. Ah, super. Kan jeg skal være, lige skulle finde et våben. Jeg har ikke noget våben. Bare lige just in case. Nu er han tilbage igen, men hvis der nu skulle komme en. Jeg skulle lige sige, at I er ham der, Justin der. He back! Hvor nå, jeg skal ned igennem her så. Eller hvad? Ja, altså jeg tænker, det er højt nok. Jeg tog fall damage, men jeg røg igennem. Og jeg klarede den. Altså, hvordan? Jeg ved det ikke. Men jeg så, jeg tænkte, jeg skulle hoppe med det samme. Jeg vidste godt, du ville åndet i den der. Jeg er ikke dum. Jeg tænkte, at det var faktisk ikke engang derfor, jeg satte den der. Det var for at kunne gå op til den ting, jeg manglede smadret. Nå, okay. Men så tænkte jeg bagefter, hvad er det sneaky man? Det Jeg laver en bane til dig nu, Fy. Nej. Proceed to placere lava. Her. Minis, der. Jeg har minis. Ah, okay, okay. Okay. Jeg ved, du troller mig nu og sætter en cone på mit hoved. Se. Jeg har ikke tænkt mig at gøre det før, men så, jo, det kunne egentlig godt. Det kunne egentlig godt, det gør det, når du kommer med det gode forslag. Ja. Hvad betyder ja, den her? Skal jeg komme og tage skadezonen på grund af det der? Ja. Kreditkort. Okay. Kan du ikke se det? Kan du ikke se det? Nej. Ikke rigtigt. Det er et kreditkort, der bliver sat ind i sådan en kreditkortsprække. Sådan der, der går chippen ind. Ja, okay. Jeg ved sgu ikke, hvad jeg skal kalde den ellers. Okay. Sprækken. Croucher rundt. Ved ikke, hvad det fører til. Okay. Endnu en tur i by. Man kan godt bygge her, okay. Super. Så healer du lige. Nej, hurtigt. Eat!
Very nice. Jeg har aldrig prøvet at hoppe ned i det her vandfald. Wow! Yeet! Det er glemt det her vandet. Ja. Ja, det er ikke nemt at se igen. Go for bowl. Det er måske et dårligt sted, vi har valgt at være. Vi har valgt at være en ulv. Ja, det er meget, ja. Men det var et hop. Ja, folk over vest, der lige smadret træ. Ja, det er rigtigt. Vent vest? Yes. Altså, ude af zonen vest? Ja, der blev smadret træ herfra. Oh shit, åh! Jeg kan ikke skyde her, det er lidt ikke her. Der er stadig skjold. Han er død. Nice. Du er big shield mere, egentlig. Ja. Nice. Skal vi lige, er det her inde overhovedet? Du kan vel ligesom, vi kan finde nogle bandager til dig, eller sådan noget. Ja, der var også en kiste derinde eller noget. Jeg blev sniped, men der er bandager her. Det lød voldsomt. Der er minis her også. Nej, så sidder de deroppe! Ej, det er jeg kæde. Jeg kan ikke nå helt. Nej, nej, det kan jeg da ikke. De sidder, så bygger jeg af fra den anden, og så sidder de deroppe. Okay. Her nu, Fie. Altså jeg har fundet tid. Vent, du har peget ikke på den rigtige. Nå, det var den rigtige. Jeg har stadig Fortnite uden E. Han klæder sig op igennem. Okay, super. Ja, kommer han den anden. Jeg er blevet... Okay. Den melodi intensifies. Lige op under taget. Åh ja, de kaster mig ned, det er rigtigt. Ej, kom igen. Kom igen. Okay, are you kidding me? Jeg skal spraye en grøn, en gul, en blå, en rød og en lilla steel bridge, mens jeg har det her skin på. Det er en hader set øjeblik. Ja, det gør det er det. For min skyld kan vi godt holde der. Ja, det tror jeg. Det må jeg lige gøre en anden gang. Det overgår jeg simpelthen ikke at gøre nu. Det bliver et team rumble eller sådan noget. Rumble? Team rumble?